Søndag kl. 16.00 tager nedrykningsdømte Hobro imod de nykårede Danmarksmesterskaber, de nykårede Danmarksmestre fra FC København. Et kamp, som er fuldstændig betydningsløs for begge hold, og er intet at spille for overhovedet ud over æren. Men du mener trods alt, at FC Københavns kvalitet skal være nok til, at de bærer den igennem, og løber derfra med en begrænset sejr, fordi vi spiller på en FCK-sejr til 1-0 eller 2-0. Ja, det er det, man kalder FCK vinder under 2,5 mål. Ja. Så på den måde, de skal vinde 1-0 eller 2-0. Og til sidst, jeg havde den her med, der var der nogen, der ikke kunne finde den, men det er, hvis vi spiller på B365, ja. Det er under mål oppe i fanebærerne, så er det lige lidt længere nede. Okay. Bare lige så folk er klar over det. Så man kan nemlig ikke køre, man kan ikke køre Dublin under 2,5 mål FCK-sejr. Men Hobro, jamen, de har faktisk gjort det ret fornuftigt på det seneste i første halvleg. Anden halvleg, som jeg så mod Midtjylland forleden, det blev sæbet over 4-0. Ja, ja. Altså isoleret sig i anden halvleg, ja. De førte 1-0 efter første halvleg. Men man har faktisk gjort det ret fornuftigt. FC København, jamen altså det er et hold, som de er uden Thomas Delaney, de er uden William Kvist, der begge sidder med karantæne. Derfor kan jeg godt se, at FC København ikke spiller lige så hvad kan man sige, stabilt og stærkt, som de har gjort de sidste mange uger. De er højst sandsynligt måske lidt tømmermænd, det kan vi godt... Det vil godt afvise. Jeg kan godt afsløre for dig, der kommer ikke til at være en eneste FC København-spiller, som går ud i en yderstilling med far for at få en fiber. Det er jo det, ikke? Det er der statsgaranti for. Og nu er det, og så ikke desto mindre, så må kvaliteten i FC Københavns trup stadig være lidt større. Det er sådan et klassisk eksempel, man har set, der kan godt blive sådan noget 0-0 til pausen, og så går stå lige ned og rive omklædningsrummet ned, og så kan de måske gå ud og lige vise kvaliteten til 0-2. Der er trods alt stadigvæk Frederik Santander, og som har været i fantastisk form på det senere, Nicolaj Jørgensen, som har været fantastisk derfor. Som stadig skal ud og sælge sig selv til sæsonen. Lige præcis, så der burde stadig være lidt kvalitet til, at man alligevel går ind og laver og lige putte den ene eller to æsker ind. Men Hobro kommer i hvert fald til at give sig 100%, og det tror jeg kommer til at være til deres fordel i første halvleg, helt klart. Mm-hmm. Og det er også det, de kan holde dem fra. Hobro har været rigtig skarpe på offensive standard situationer, men de møder så bare en af de bedste til at forsvare dem. Ja. Så derfor synes jeg ikke, at jeg kan se Hobro score den her kamp. Så derfor synes jeg, at det virker rigtig fornuftigt at køre lidt langskud her på den bliver 1-0 eller 2-0. Generelt altid lidt svært at se Hobro score. Ja, det er det. Altså, det må man jo sige den her sæson. Men altså, vi spiller på et FC København vinder med 1-0 eller med 2-0. Den er fundet hos Bet365 til 3,5. Ja, den er spillet bare ned til 3,40. Ned til 3, så er det et lille spil her. Ja, et lille spil her. Det er også et langskud, det er ikke fordi, man kan gå ned til 3 gange penge. Men 3,5 det er jo også værd at tage med, så håb på, at FC København vinder med 1-0 eller 2-0 over Hobro. Det var som sagt søndag kl. 16.00. Held og lykke med det.